Det er svært. Jeg tror, at det er svært at give et generelt svar på. Men først og fremmest tror jeg, at det, der kendetegner en god projektgruppe, er, at det er en samling af gruppemedlemmer, som kan lide at arbejde sammen, som forstår hinanden på det menneskelige plan, som sammen kan udvikle det projekt, de arbejder med, og så at sige være i synk med hinanden. Det tror jeg er ganske afgørende. Det, at kulturen, at det menneskelige, det at kunne lide at være sammen, det er sådan set det afgørende for en projektgruppe. Man skal selvfølgelig have nogenlunde samme faglige niveau, samme arbejdsdisciplin og sådan noget, men det er ikke nok. Man skal simpelthen som projektgruppe kan lide at arbejde sammen. Det tror jeg er det helt afgørende. Hvis jeg skal sige tre ting, der kendetegner en gruppe, som er velfungerende, så er punkt et simpelthen, at det er seriøse folk. Punkt to, at man taler sammen om ting, man får sat ord på ting, og man er ærlig. Og nummer tre, at man kan håndtere forskellighed i gruppen, og se det som en ressource, og også se det som noget, der er lidt spændende.